Hvad så YouTube? Så den her, i undskyld sidste video, der var jeg sådan lidt, der var jeg lidt dum i stemmen, men nu kan jeg få det op. Og ja, det synes jeg var dejligt. Jeg fandt ud af, at hernede, til den der side, der er det der stik, man skal putte mikrofonen i. Den her mikrofon, den er virkelig dårlig, synes jeg selv. Så det har jeg taget ud og headsetet i for en meget smule, men nu er det afsløret. Det er lidt nederen, men ja, det vi rigtig kom til, det var med den anden kanal. Jeg glemte hende at fortælle, at den skulle hedde, så I kan fortælle videre. Det må I meget gerne også med den her kanal, så jeg kan få mange videre. Så ja, den skal hedde Brede Soap. Det kommer til at stå nede i beskrivelsen, hvordan man staver til det. Men endelig ikke se det, før at jeg har kommet ud med en anden video, hvor linket står. Ja, det var så det, den her video handler om. 3, 2, 1, see ya!